friske? Fucking frisk, mand. Sådan. Skal vi ud og skyde med Christoffer og Daniel Breisgaard? Mit navn er Christoffer Bangsgaard. Det her, det er min historie. Husk altid på, uanset hvad jeg ser på de sociale medier, er det ofte bare facaden. Ja, vi skal dykke lidt dybere ned i preppen. Han har startet sin prep mod udlandet. Den gode Christoffer Bangsgaard, så det skal vi sgu lige ud og kigge lidt på. Ha' lidt check-in-agtigt. Hvor vi også får Daniels perspektiv på, hvad planen er herfra. Christoffer er jo den fordelagtige position, at han er faktisk kun, jeg mener det, 4 kilo over senevægt. Og han er 12 uger ude i dag. Men det er jeg sikker på, at jeg skal snakke mere om, hvis jeg kender mig ret. Så jeg tænker bare, at vi skal op ud med Norsk, og så ja, chill. Christoffer, endnu en gang med Christoffer. Simpelthen. Og tak for sidst. Det var selv tak. Jeg var helt færdig. Ja. Jeg var helt færdig. Altså, det var sindssygt. Jeg var en træt mand. Ja. Men afsnit 4, som vi lige var kort inde på. I skal dig, Daniel, skal noget check in. Ja, blandt andet også. Ja, præcis. Som vi lige har fået lov at være med til. Ligesom startpunktet på, at jeg startede diæt i torsdags, så for 2 dage siden, da vi kom hjem fra Grækenland. Så nu er vi i gang med det. 12 uger ude fra konkurrencen i morgen. Så. Det har du også sagt. Det har du sagt. ja. Vi skyder på, at vi har 5,5 kilo smidt herfra. Så du kommer til at stå lavere end til DFNA? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Min laveste indvejning inden DFNA var 80,1. Jeg tror jeg har en der med at komme ned omkring han nu indvejning omkring 78,5. Okay. Men så er jeg virkelig også. Så er det sådan helt flad og tynd og kedelig at kigge på. Målet er nok, at vi kommer lige under 80 kilo. Mm. Så vi kommer i midtvægtsklassen kontra den tunge, fordi ja. Men igen, vi ved ikke hvad skellet er på vægtklasserne. Jeg stillede jo plus 80 til DFNA. Og bare, ja, hvad man siger, den lave ende af klassen. Okay, i dag skal jeg ikke svede mig helt. Prøv lige så at finde en vinkel, så jeg ikke ser alt for lille ved siden af. Jeg finder en god vinkel. Vi er nødt til at være enige om, at jeg er nødt til at stå på tæer, og vi skal ikke kunne se, hvor sidder. Prøv at gøre det igen. Sådan, samme måde. Ja, det ser jeg rigtig ud. Det er din røv, jeg tog fat i det. Der var sådan en underlig bule på hans krop, det var så hans røv. Det er så det eneste bule, der er nu. Jeg er blevet spurgt, om vi har spillet paddeltennis. Det synes jeg, der var en hundre. Du ligner en, der spiller paddel. Ja, du ligner en, der spiller paddel, er det her? Ja. Fedt. Ja, nu ved jeg ikke, om det var vigtigt, det der, de har skrevet her, men det er altså ligesom med nu. Jeg tager et billede af det. Du læser, der står i. Jeg har så i midten over. Højmigt? Ja. Nu vil jeg stille dig helt tilbage til den der satan der. Der er jo noget lys i den lampe der, så jeg tager det. Det er dem der, du skal på. De der spots. Okay. Så skal vi se, hvordan du ser ud. Godt. Altså, jeg har kun taget på. Nå, det er spændende det her, mand. Jeg synes, det ligner, du har fået noget mere fylde tilbage i torso igen. Altså sådan, det synes jeg godt, man kan se. Du lavede en story, jeg delte på Team Ren Fitness Instagram, hvor du lavede sådan en pose, hvor du også lavede biceps, en classic pose. Der synes jeg godt, jeg kunne se, at du var sådan, du havde fået lidt mere fylde igen. Ja. Alright. Det gør også noget, at jeg ikke har så meget rum for min arm. Altså sådan. Ja, det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Det er sjovt, at du er virkelig på noget. Altså, det er uden at være i form af. Det har taget, det har bare taget for min arm. Fint. Godt arm. Okay, når du laver noget flexer din side, flexer du så biceps? Tænker du ikke noget? Nej, jeg flexer sådan en halv begge del. Så biceps også lidt? Ja, det er ligesom, du ved, hvis man står ved siden af en spejl, og man skal se kæmpe ud, så gør man sådan der. Ja, så begge del. Ja.
Back pose. Back relaxed. Front roll. Nice. Back lidt mere op i trunksen, bare sådan, så jeg kan se lidt mere hoppe rundt. Godt starting point. Jeg tror faktisk, det er faktisk latten, jeg synes, jeg kan se mest forskel på nu. Altså, det er som om du har fået noget, jeg skal ikke. Du har fået en fucking masse på lidt lat, mens du har bygget her. Og du trænet, selvfølgelig, du har haft gode rygtræninger. Det er sådan, der jeg synes sgu, jeg synes, der er lidt mere at fylde i. Det ser godt ud af, Chris. Fint. Det er faktisk tant for Chris' side. Yeah. Det er faktisk at være sådan en småbrun for Chris. Jeg døde jo på første dag dernede. Jeg lå bare helt rød på ryggen. Altså, jeg har skaldt dag igen. Det er faktisk rimelig. Det er faktisk småbrun. Det er rimelig småbrun. Det er sygt. Det er meget bedre end mig. Jeg har været i Grækenland, og så render jeg rundt, og siger folk, hun lige været på ferie. Så sådan, jo. Nå, okay. Det kunne folk bare ikke synes. Fuck af. Det er ikke nogen, der har været. Det er bare Caucasian. Der er bare nogle gener der. Okay. Det er det teoret. Jeg synes faktisk, det er fedt at være her på 12 uger. Altså sådan bedre form nu, end på 12 uger for DFNA. Ja. Så det bliver godt. Det er bedre. Ja. Hvis vi er heldige, er der kommet lidt muskelmasse igen. Og den føler du kroppen er nu, den er også på ferie, ikke? Og så det er jo ikke sådan været helt optimalt. Jeg var overvejende så sent, jeg har været ret flad på ferien, fordi man sveder meget, og man træner måske ikke på samme måde. Ja, og mere fedt, færre carbs. Ja. Jeg synes, du ser godt ud. Det er rigtig fint. Hold det 12 ud, så kan vi sagtens nå det. Ja. Det, som vi skal finde ud af, det er, at vi skal jo... Vi ved jo godt, hvad for en loop vi chaser. Ja. Vi skal være sikre på, at vi gør det på den rigtige måde. Jeg tænker, det går ikke ret lang tid. De første 14 dage, grund til at sige det med 700 gram, er fordi de første 14 dage, jeg forventede en anden form for flush. Nu ser vi. Nu har du kun underskud 2 dage, ikke? Jo. Så sådan... Jo, fordi altså, i går gik jeg 20.000 skridt. Så sådan, at det ja. Vægte op i dag, jeg ser ikke sådan noget retvisende billede. Men også varme, væskebinding, man skal tilbage i rutinerne. Ja. Jeg synes, vi... Ja, mere altså, væsentligt hårdere træning, kan man sige, de 2 dage der. Ja. Jeg synes, det er nice. Det er sjovt, fordi nu har jeg set, Chris' fysik så fucking mange gange på den der måde, ikke? Mm. Det er så underligt, når man sådan... Før i tiden, så er det sådan, så når han poserede for mig, så kunne jeg godt blive sådan lidt mere imponeret. Men fordi jeg har set ham så tit nu, så er det sådan, så jeg er vant til this crazy shit. Ja. Så nu så kigger jeg bare på små ting. Det er sådan, så jeg sidder ikke mere det sådan hele, det er de der små ting der. Ja, fordi i starten, der var bare sådan, der var jeg bare meget imponeret over, fuck, den her gut er fucking ung. Han ser bare vanvittigt ud. Men desto mere man normaliserer det. Ja, fuldstændig. Altså, så det er sådan, men det er kun derfor, jeg kan være objektiv. For ellers så kan man godt bare sådan, wow, fuck, han er god. Ja, det ser bare nice. Ja, præcis. Og så er man sådan, ja, det er det. Og så er man bare sådan, fuck, det hele er godt, ikke? Ja. Men det, sådan, det må jeg simpelthen ikke. Jeg skal bare sådan kigge på, okay, sådan, hvordan er armene i forhold til, ikke forrige gang, men forrige gang igen. Og sådan, hvordan er armene sidste gang, vi fucking preppede, og til mod England sidste gang. Altså. Mm. Ja. Men det er meget de samme ting, vi kigger efter. Altså sådan, fylden på min lats, fylden på min arm, fylden på min skulder. Altså sådan, det er fylden herfra og op. Fordi benet, det er der bare. Og så brystet hænger lidt nu, ja. Og du bare chiller, du har ikke pumpet eller noget. Så det der med, at det gør en stor forskel at pumpe på. Altså, ja, det, der med, at ja du det, får, det så vi jo rimelig hurtigt også til det. Ja, det var fundet fra en lower chest, og det er sådan, det er bare... Prøv at tænke over, hvor sygt det er, ikke? At det er sådan, du har fået et flot bryst, og når du sådan, man får pumpet på det virkelig godt, ikke? Men det er jo så utaknemmeligt. Prøv at tænke på, det er bare sådan, hvordan har du gjort det, når jeg har bare lavet 8.000 sit-dips? Ja. Det er jo sådan noget, det er jo, altså, det er jo sådan, altså i hvert fald 8.000 reps, ikke? Ja. Altså, hvor man sådan tænker, jamen det var sådan, man gjorde det. Fik man sådan, så fik man sådan et stykke mere bryst. Altså det er fuck, man skal elske processen, ikke? Det der helvede sensorielle der. Man skal virkelig elske processen, ikke? Det skal man virkelig købe sig ind i, hvis man dyrker sporten. Altså sådan, hvad det første session, jeg havde på arbejde, 2017. Jeg tror faktisk stadig, jeg har nogle videoer fra vores check-in, men da jeg poserede dengang, så jeg bare, du ligner bare en helt tynd
cykelrytter. Jeg ligner lige at være i Tour de France, hvor det bare ikke er nogen tale. Ja, du var bare sat ben. Altså, virkelig. Men du var god. Du var stadigvæk god. Altså, det var du da for det forhold til din alder, ikke også? Ja, du har aldrig været dårlig forhold til din alder, helt sikkert. Okay, jeg synes, det er nice, det her. Jeg synes fucking, det er et godt sted, Jess. Men det største, jeg tænker for dig, det er sådan, hvordan føler du i kroppen? Ja? Føler du? Kan du huske, når du sådan følte dig sådan stor? Og kan du huske, når du sådan føler dig sådan helt, du ved, lad os sige pøllet? Det er det, man er sådan helt tynd. Hvor er du henne lige nu? Jamen, jeg synes egentlig, jeg føler mig relativt fyldig til at betragte, at jeg kun har været 4 kilo over min laveste indvejning til DFNA. Jeg så godt, den hedder 4 ting. Jeg så det i sheetsen. Du er jo fældig og skulle carb op, ikke? Jo, jeg vejede faktisk ind 80,1 på senedagen, efter carb op. På senedagen. 80,1 på senedagen? Ja, selv på senedagen, der har jeg... Og til indvejning var du været 83 og sådan noget? Ja, men der havde jeg jo spist og drukket. Ja. Var du 80,1 på senedagen? 80,1. Efter 3 dage med 900 gram carbs. Fucking vanvittigt. Jeg synes, det var vildt, det der skete, altså hvor det var sådan, det var virkelig godt, og så var du bare lidt fyldt i maven, og så tog du til chill med kost på dagen, og så spillede det bare, det var virkelig, kæft, du var kappet op, mand. Jeg har aldrig kunnet pump af at lave push-ups, altså dagen kan lave 5 push-ups, så en pump i kassen, det har jeg aldrig kunnet. Jeg lavede 5 push-ups der, lige inden jeg skulle på scenen, så var jeg bare sådan, jeg har pumpet nu. Nu er jeg klar. Men det er også bare sådan, det er også fordi min, altså vi har jo tidligere, når man skal carpe folk op som træner, så er det også sådan lidt, okay, jeg kan fuck den her person op, hvis det vil lave er forkert, ikke? Så man har været mere konservativ. Og nu var det sådan, nu har jeg bare haft Chris så længe, jeg har bare set ham spise fucking uanede mængder sushi på refeed days og sådan nogle ting, og han har aldrig nogensinde sendt mig, og han har aldrig skrevet, jeg skulle ud og spise sushi i går, og så er jeg sådan lidt bloated i dag. Og så hvis han er bloated, han er stadig helt shredded, så det er sådan, han kan ikke fuck sig selv op. Han kan ikke fuck sig selv op, vitterligt. Men man kan godt, hvis man kender hans fysik, nu kender jeg hans fysik, han kender sin fysik, så kan man godt se, når han, hvornår han er bedst, og hvor han ikke er. Men sådan, for her fra Danmark, kan man ikke se, når han bliver lidt væsk endnu. Så det der med at give ham 900 gram carbs 3 dage i streg, det var også bare sådan, fuck, det var spændende, ikke? Men man kunne bare se, det var bare ikke et gram væske, det var bare fedt. Ja, men det er fucking få, der kan det der. Ja. Der er et eller andet, det har det været siden day one med din metabolisme. Jeg har aldrig haft en, der prepper på så høje kalorier. Og det er sådan, ligegyldigt hvem det er. Niklas, kæmpe brød, ikke? Ja. Kommer hurtigt ned på samme kalorier som Chris, selvom han tager 30 kilo tungere. Ja. Og så går der ikke ret lang tid, så skal han lavere i kalorier. Altså, det er sådan, jeg ved ikke, hvad der er med din metabolisme, men det er sygt. Det er også meget få atleter, du har haft, der vejede under 100 kilo, der spiser 5.000 kalorier om dagen. Ja. Og stadigvæk, hvad folk vil anse som... Da jeg var mit tungeste på 95, var jeg stadigvæk lean-ish. Altså, der var jeg blød for mit standpunkt, men for de fleste var det altså relativt stringent. Det er sjovt, at vi har tit oplevet, at vi har fået... Andre coaches har jo, synes jo, Chris er god, så der er også flere, der sådan nogle gange har blandet sig i den, og sagt, han er for lean i hans off-season. Hvor det sådan... Han kan ikke. Det er sådan ligegyldigt, hvad fucking, og så har han streger i benene. Sådan, ikke? Det er sådan næsten ligegyldigt, hvad man gør ved dig. Så det er sådan, så det er bare... Det er bare mit standpunkt for lignende er jo bare noget andet. Altså, det var ligesom du sagde, så det, jeg fungerer jo stadig ikke som et almindeligt menneske, selvom jeg kun er 2-3 kilo senvægt. Så har jeg jo spist næsten 4.000 kalorier med 2-3 måltider om ugen, hvor jeg har spist ude. Ja, det er meget sjovt. Men det, jeg tror, det er en kæmpe komponent til sådan, hvorfor du er god. Altså, fordi det er sådan, din krop, den sådan... Altså, lad os tage for eksempel, at du prøver han sammen med en, der hedder Kevin. Og Kevin er bare, han ligger på 2.000 kalorier nu, ikke? Altså, sådan, han kunne lige starte diæt. Det er bare sådan, det er bare fucking nas. Altså, det er bare... Og der kan man bare sige, der er bare noget genetisk. Jeg ved så, han er lave, han har faktisk lave tyve niveauer. Han har fået blod testet. Han har faktisk en lav forbrænding. Så han så ikke så sulten. Men det der med, det sådan... Altså, man kan bare ikke undgå, at gener handler ikke kun om, hvor godt du bygger muskel. Det handler også om, fyre din krop på alle cylindre, det gør din bare. Altså, det er bare nice. Ikke for at se gennem fingre med, at du er god til at prep, for det er du. Du er fucking god til at prep, men... Jamen, jeg er bygget til bodybuilding. Både sådan i personlighedstræk med, hvordan jeg sådan foretrækker at gøre ting, men også bare sådan... Men altså, du er firkantet, og så alligevel, så er det sådan, så din krop er også bygget. Ja, altså, sådan, Det er godt. Jeg synes, vi er et godt sted, så vi skal bare... Hvis vi smider de der 700 gram de første 14 dage her, det er sådan det, jeg skyder til, kommer til at ske. Så hvis vi får det værste fluff af, så kommer du til at stå med sådan noget i stedet med en 2-4-3-4, så er jeg sikker på, så
kommer du til sådan allerede der at være noget med at ligne at se på. Og så ellers så holde altså en halv procent kropsvægt om ugen, så et halvt 400 gram til 500 gram om ugen fremadrettet. Så har vi fin tid, så når vi potentielt at veje ind på, jeg ved ikke hvor langt vi kommer ned, men jeg synes, så min mavefem, så siger 78, en halv, helt flad i fatlåd. Kunne det sagtens være, kunne sagtens komme ud på 78? Ja, altså de der cirka 1,5-2 kilo, eller ja, det er for ja, enig. Forhåbentlig måske 2,5 kilo mindre fedtmasse, men hvis du har fået en eller anden form for masse igen, ja, så kan det være, at du er lidt tungere. Men jeg tror også, vi skal ned i 7'erne, vi skal ned i 70'erne. Ja. Vi snakker også lidt om det der med, hvilken klasse. Ja, så er vægtklassen offentliggjort til engelske show? Nej. Målet er sigt efter at komme i middleweight, som formodentlig bliver minus 80. Så. Nogle gange har de haft middleweight minus 75. Ja, det kommer jeg ikke. Nu må vi se. Det er meget. Til reference varede jeg i 19 til min første konkurrence 74,4 på indvejningsdag. Så. Det er meget sjovt lige at se. 6 kilo på 3 år, det lyder ikke ret meget, men for en naturlig er det faktisk vildt, vildt meget at gain. Ja, hvis du kigger på dine billeder, det er også, men det er også som vi snakker om, så er det sådan, det billeder, der gør forskellen. Man kan næsten ikke engang have retfærdiggøre muskelmasse i kilo, for det er sådan, det er ligegyldigt. Kalder man, du ser ud. Så ændrer din appearance, dit look, så er det sådan, that's it. Ja. Men ja, det kan være, at du slutter din bodybuilding karriere, hvis du bodybuilder resten af livet, og bare kommer tættere og tættere og tættere og tættere på at veje 85 på scenen, og så er man sådan, det er der, du ender. Ja. Men igen, Iber har heller ikke haft en senevægt på 80 plus endnu. Han har været under 80 hver gang, Frederik Ibsen, ikke? Så vægt er ligegyldigt. Fuck vægt. Alright, nice. Cool. Altså for os. Jeg tænker, vi skal nørde lidt nu. Yes, lad os gøre det. Det var lidt om, hvad hedder det, Daniels tanker omkring Christoffer, hvordan han ser på Christoffer. De har arbejdet sammen i rigtig lang tid, som Christoffer nok også har været inde på førhen. Så det, der skal ske nu, det er, at der går 12 uger, før Christoffer skal på scenen. Jeg tænker, at vi tager et lille formupdate, når vi nærmer os konkurrencen sammen med Christoffer. Og så kan vi se, hvordan de her 3-4 kilo, hvor meget det har gjort. Et normalt menneske, der skal 3-4 kilo, er nødvendigvis ikke... ser ikke lige så voldsomt ud, fordi Christoffer allerede er så langt ned i fedtprocent. Så der vil være nogle ting, hvor at hans muskler kommer til at stå rigtig meget ud. Tak fordi I følger med, og tak fordi I synes, den her serie er så fed. Vi elsker at lave den, og det ved jeg, Christoffer også gør, og han er rigtig taknemmelig for den måde, I har valgt at tage imod det på. Som sagt skal vi med ned til London, eller England. Jeg er faktisk ikke sikker på, om det er i London, men i hvert fald til England med Christoffer og resten af teamet. Det bliver et lille landshold, der faktisk tager afsted, som Daniel har samlet. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg vil bare sige tak for i dag, og jeg glæder mig til at se jer i næste video.